gerne arbejde på, at han kommer ned lige og giver det sidste efter, fordi så får du lige overlinje med, så bliver han lige lidt bedre i takten. Godt der. Meget. Det var godt igen. Kan du ikke mærke, at han bliver lidt mere svævende, når han lige søger ned og frem, ikke også? Men så er det lidt svært at holde balancen, når man er dernede. Godt, Karina. Og så, Karina, når du sætter